Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Altså Tilda. Hov, jeg greb den. Greb hvad? Hvad for noget? Det er en banansandwich. En banansandwich? Det lugter ret godt. Er det ærligt talt ikke lidt sent på dagen at spise? Sulten, så jeg må altså have noget mad. Ja, det lugter faktisk virkelig lækkert. Nå, hej boys. Vil du have en bid? Og nej tak. Medmindre du insisterer.